Dag, mit navn det er Frederik Odder. Jeg er 18 år gammel og bor i Kolding. Jeg er et engelbarn på rigtig mange punkter. Jeg har ikke rigtig lavet så meget lort i mit liv. Jeg passer min skole og mine lektier. Jeg er ikke så meget sammen med mine venner, fordi det skader min indlæring, har jeg hørt. Øl og sådan noget, det gør jeg ikke, heller ikke fester. Jeg kan rigtig godt lide strik. Det lærte jeg hjemmefra, da jeg var helt lille. Jeg har 2 søskende, som er rigtig ballademær i forhold til mig. I'm the good guy, og er lidt det sorte forhold i familien, eftersom jeg kommer ud af en familie af ballademær. Helt bundet lidt igennem egentlig. Jeg bliver mobbet lidt i klassen, på grund af at jeg er lidt nørd og er lidt ude for rygning, stoffer, alkohol. Som sagt, det siger mig sgu ikke så meget. Til hverdag kan jeg godt lide at spille skak og lave mine lektier. Det tætteste jeg kommer på ballade, det er at jeg har lidt frække tanker om vores kære rektor nogle gange. Og det er simpelthen bare fordi jeg simpelthen så godt kan lide vores rektor. Jeg synes han er en skide dejlig mand. Jeg gør altid hvad han siger. Lige bortset fra når han kommer til Svada selvfølgelig. Der er meget bestemmer. Også Mathias, han er lidt min lille undersåt. Men udover det, så er jeg et mønstereksemplar. Jeg går tit i kirke hver søndag med i kirkeorkestret. Så hvis du godt kan lide hvis du godt tænke at komme med en date med mig ud og se en kirke, blive hjemme og lave en lektie, så lad være med at stemme ned.